Jeg vil gerne være med, men jeg kan ikke finde ud af det. Hvis vi er klar, så skal vi have den hemmelige date ind. Første spørgsmål lyder: hvorfor deltager du i datinggamet? Tja, jeg stod af med min gamle kæreste. Tja, det er godt med noget udfordring en gang imellem. Jeg skal se, om jeg er bedre end alle de andre. Jeg er en fangirl. Jeg vil gerne møde mere folk herinde. Okay. Beskriv dig selv med 5 ord, altså din personlighed. Hævngærig. Sur. Vred. Hissig. Og utrolig træt af min onkel. Sporty. Lidt aggressiv måske. Ja, jeg er også spændelig. Det kan godt være. Ja, jeg tror egentlig, at de 3 var nok om mig. Jeg er meget interessant godt nok. Lad mig se. Jeg er fangirls. Jeg er lalleglad. Mere fangirls. Og jeg ved faktisk ikke mere. Jeg blev skabt for nogle måneder siden, så hvad er jeg egentlig? Spændende. Har du på nogen måde relationer til dæmoner eller shinigamier? Nej. Nej, det har jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig at møde en. Sådan det. Undskyld, det sidste? Jeg kunne godt tænke mig at møde en. Okay. Du har forhåbentlig ikke et eller andet syg fetish med A. At kidnappe folk. B. At klæde små drenge i kjoler. Eller er du på anden måde skummel? Skummel? Jo, jeg har mine skavanker. Jeg er på absolut ingen måde skummel. Jeg er helt fuldstændig normal. Lad mig se. Hvis du er lækker? Ja. Hvis du ikke er lækker? Nej. Så håber jeg, at jeg i dine øjne ikke er lækker. Må jeg gerne se det? Hvis du vil sende ud på en øde ø, hvilke 3 ting vil du så medbringe? Jeg er i hvert fald ikke til min onkel med. Hvad siger du? Min onkel vil jeg i hvert fald ikke til med. Så lad ham blive hjemme. Jeg ved det ikke. Jeg har det egentlig godt med mig selv. Jeg skal have mad med. Masser af mad. Og det tror jeg sådan set er det, jeg har behov for. Så konstateringen bliver mad og mad. Ja, jeg vil nok til min søster og min kælegris med, og måske så må jeg en masse mangaer. Ja. Så 3 ting. Jamen, det er 3 forskellige mangaer. Hvis du skulle forføre mig, hvad ville du så gøre? Det ved jeg ikke. Den sidste, det var sådan lidt omvendt, tror jeg. Det endte med, at jeg stak af i hvert fald. Jeg vil nok prøve at imponere dig med mine nævner. Jeg vil aldrig prøve at imponere nogen. Hvad får der tiltro til? Jeg tror, jeg vil prøve at snige mig ind på dig. Ramme dig bagfra. Og så hive dig bag en busk. Jeg kan så regne ud på svaret fra person 3 for det næste spørgsmål er. Har du på nogen måde tendenser til at være omklamrende, og hvad er ellers dine dårlige vaner? Altså, hvis jeg synes om dig, kan jeg måske godt, men ellers så skal du egentlig bare holde dig lidt langt væk fra mig. Dårlige vaner? Ja, jeg er lidt hissig. Nej, jeg er ikke særlig omklamrende, men
Det kan godt ske i ny og næ, at folk får en ordbog i hovedet eller et eller andet, hvis de gør noget, der ikke helt passer mig. Altså, jeg kan være... Min dårlige side, jeg kan være meget rapkæftet mod min chef. Ellers... Nej. Og jeg kan være en smule omklamrende, men ikke være bange for mig. For sent. Sort eller rød, og hvorfor? En blanding, fordi at det passer til mit temperament. Sort, fordi at rød... Ja, rød er rød, og sort er sort. Sådan det. Jeg foretrækker nu orange, men jeg siger rød. Ja. Hvad værdsætter du mest i livet, og hvorfor? At genvinde min egen, ære. Fordi den har jeg mistet, og den vil jeg have tilbage. Så det er mit største mål. Det lyder måske lidt åndssvagt, men kærlighed er da lidt vigtigt, ikke? Manga. Hvis du kunne bestemme, hvilket tøj jeg skulle gå med, hvad ville du så give mig på? En lang kjole, der dækkede det hele. Bare noget normalt sødt drengetøj, tror jeg. Edward cosplay. Hvad mener du om folk, der går med iPatch? Jeg tror ikke, jeg har så meget at skulle have sagt på det punkt. Er du en sørøver eller et eller andet? Hvad for noget? En sørøver? Siden du spørger om sådan noget. Jeg har ikke noget imod det, men jeg vil gerne se personen i øjnene. Ikke i øjet. Ja. Hvad er din holdning til værdien af penge? Jeg har ikke rigtig nogen holdning. Jeg har så mange, jeg er sådan lidt ligeglad efterhånden. Penge er selvfølgelig fint nok, men penge er ikke alting. Det må man huske. Min holdning til penge er, jeg får ingen penge. Min chef betaler mig ikke, så jeg kender ikke til penge overhovedet. Men det kunne være dejligt at have noget. Okay. Beskriv dit udseende med 6 ord. 6 ord? Ja. Mystisk. Charmerende. Fræk. Atletisk. Der var det 4. Ja. Korthåret. Glemt i øjet. Langhåret. Bichojo. Sporty. Sexet. Hvor mange var det? Det var 4. Det var 4, okay, så mange er 2. Så ja, det var nok det, ja. Hverdagsagtig, blåt, orange, brunt, hvidt, grønt, det er det. Ja. Okay. Hvad er din holdning til kager og søde ting? Kager. Fint nok. Har du noget kage? Det snakker vi ikke om. Fortæl en uheldig episode fra dit liv. Jeg mistede alt, jeg havde, og endte med pænt grimt ar. Hvorhenne? Øjet. Der var en gang, hvor jeg følte mig ret ydmyget i skolen, hvor en vis tomojo fik mig til at rødme rigtig meget. Og det gjorde mig rigtig sur. Hvad skete der? Hun spurgte, om jeg kunne lide Tomoya. Hvem tror hun? Jeg har ikke noget endnu, men de kan hurtigt komme. Okay. Fortæl om din barndom. Min barndom, det er ikke sådan noget råb på rør fra. Min mor var sød, min far var et svin, min mor døde, min far var endnu mere et svin, jeg mistede alt, jeg havde. Min barndom var udmærket. Jeg har ikke nogen barndom. Hvis du blev låst inde i et rum med mig en hel dag, hvad ville du så stille op? Jeg vil nok være ved at gå i panik over at være låst inde. Det duer jeg ikke til. Jeg vil meget gerne hellere ud og jagte nogen. Hvorfor vil du låse inde med mig? Hvad har du tænkt dig?
fra alle de mange, jeg havde taget med mig. Okay. Hvad er din største hemmelighed? Min største hemmelighed? Ja. Jeg er nok ikke så barsk, som jeg ser ud alligevel. Hvorfor ved det? Det er en del af spillet. Ja, men kan jeg ikke fortælle? Min rigtige hårfarve, det er ikke blåt. Hvilken opfattelse har du fået af mig? Tja, nu kender jeg dig ikke, men Ud fra spørgsmålet, der er blevet stillet. jeg tror, du er sødere end min onkel i hvert fald. Nok ikke så irriterende. Jeg tror, du er en anden pervers røver, som bare bare prøver på at låse sig selv inde sammen med små børn eller et eller andet. Jeg tror, du er meget pervers på en eller anden måde, men... Og så på en måde opfører du dig som en seriøs ung mand, men... Du er bare seriøs, okay? Seriøs. Det var så de spørgsmål, jeg havde. Og person 1. Jeg bryder mig ikke specielt meget om, at du havde planer om at putte mig i kjole. Det synes jeg har fået nok af i forvejen. Nok psykopater i den verden. Og person 2, du virkede lovende, indtil du begyndte at kalde mig pervers. Jeg er fri. Og person 3, du lyder som et værste mareridt. Så den er egentlig rimelig svær. Kan jeg bare stikke af uden at vælge jer? Nej. Så må jeg desværre sige person. Valget står mellem at komme i kjole eller blive kaldt pervers. Jeg vælger kjolen, det har jeg levet med en gang. Og deres tøj matcher. Giv lige. Det var sådan godt.